Der tales meget i dagens Danmark om at udvise mere tolerance. Og når det drejer sig om menneskelige relationer, så er budskabet der også positivt. Men tolerance, når det gælder håndværk, er en helt anden ting. Der gælder det om, at tolerancen er så lille som muligt, og derfor kan det også betragtes som en betydelig landvinding, at en række fag og deres sektioner under dansk byggeri er blevet enige om, hvor store tolerancer der kan accepteres. Toleranceprojektet er dansk byggeris konkrete bud på, hvordan vi løser mange af de problemer, der har været med kvalitet og produktivitet i byggeriet. Det er for os er det væsentligt, at vi får fastlagt, hvad er det, de forskellige parter af byggeriet skal levere, så den ene part ved, hvad den anden leverer, og vi får en sammenhængende hyggeproces, og vi i sidste ende ved, hvad det er for en kvalitet, vi leverer til vores kunder. For kunderne betyder det, at deres rådgiver har et meget præcis grundlag at udbyde deres byggeri på. Vi betragter det her som en håndtrækning til rådgiverne, hvor vi nu specificerer, hvad er det for nogle tolerancer, vi kan levere vores ydelser med, og hvad er det, de skal tage højde for, når de planlægger et byggeri. Så det er, kan man sige, meget et krav og et indspil til byggeriet selv, hvordan sikrer vi sammenhæng mellem det, vi laver, og det er også meget et bud til vores samarbejdspartnere, til rådgiverne og til bygherrerne om, hvordan de kan få et sammenhængende byggeprojekt. Det siger sig selv, at problemet med tolerancer på en byggeplads akkumuleres, hvis ikke alle leverer deres del af arbejdet med den nødvendige akkuratesse. Men hvis alle parter i en byggeproces udviser et øget omfang af rettidig omhu, så kan der spares mange millioner kroner i den danske byggesektor. Det drejer sig måske kun om få millimeters fejlmåling, men det kan koste dyrt, både i form af, at materialerne måske skal laves om med deraf følgende forbrug af mandskabstimer, men også fordi det kan akkumulere forsinkelser for alle de næste led i den kæde, der skal føre frem til det færdige byggeri. Hvis eksempelvis hullerne i betonvæggene til de nye vinduer er for små, eller muren hælder et par millimeter for meget, så kan det både forsinke byggeriet og forringe kvaliteten. Derfor er 12 sektioner i dansk byggeri blevet enige om indholdet i en ny serie håndbøger, 5 i alt, med den fælles titel Hvor går grænsen? Bøgerne handler om tolerancer og grænseflader i forholdet mellem fag og bygningsdele. Det betyder jo, at alt det, som der har været tvivl om ude på byggerierne i mange, mange år, at nu er der en facitliste. Man kan sige, at fremover, da, i stedet for at man skal gå efter det, hvad er godt håndværk, så godt håndværk, det er ikke den individuelle løsning, men det er, nu står der nogle mål, der står, hvordan kan arbejdet udføres, så diskussionen er væk fra byggepladserne fra nu af. Nu kan man slå det op, og så kan man egentlig se, jamen det er egentlig det her, vi leverer til hinanden. Der ligger et kolossalt forarbejde bag de nye håndbøger, hvor såvel materialeproducenter som de udførende parter er blevet enige om en lang række tolerancer og målemetoder. Det har kostet verbalt blod, sved og tårer, men resultatet er, hvis byggebranchen kender sin besøgelsestid, banebrydende, og det vil også få kolossal betydning i årene fremover. Følges anbefalingerne om tolerancekrav, betyder det samtidig, at der opstår en overensstemmelse mellem forventningerne til og resultatet af de enkelte fags udførte arbejde, indfalds- og udfaldskravene. Der vil være overensstemmelse mellem kvaliteten af de anvendte byggematerialer og forventningerne til disse fra de udførende mellem bygningsdele og fag. Hvis den enkelte virksomhed og deres ansatte lever op til de fastlagte mål, kan tingene udføres korrekt første gang, uden fejl og deraf følgende rettelser og forsinkelser i byggeprocessen. Fra rådgiverens side betyder toleranceprojektet et bedre overblik, en bedre styring og bedre kontrol med både projekteringsfasen og med selve tilsynet. Og i det hele taget en bedre økonomi for rådgiveren. Allerede i projekteringsfasen kan arbejde med en tolerance, at vi kan projektere med dem, og vi kan undgå fejl. De nye håndbøger, de skulle gerne være et stort hjælpemiddel for den enkelte håndværksmester i at udføre et håndværk, som det forventes leveret. Altså, han får i hvert fald på overskuelig måde serveret alle de krav, der er til et håndværk med hensyn til tolerancer osv.
Og det gør jo så, at han kan formidle de her oplysninger videre til hans ven, som så naturligvis skal udføre opgaven derefter, eller med hensyn til de krav, der nu stilles. Så der bliver det et stort hjælpemiddel. Jeg har indtryk af, personligt har jeg indtryk af, at der er mange håndværksmestre, der egentlig ikke er bekendt med samtlige krav, der stilles til veludført håndværk. Og det er der altså en chance for nu, uden at man skal have det, investere i et større bibliotek af normer og så videre og vejledninger. Det er jo godt for os, fordi der kan vi jo så se, hvad alle fag egentlig leverer til hinanden. Så er vi i tvivl om noget, så kan vi gå ind og se, jamen for de underentreprenører, for mureren, tømmeren og så videre, kan vi jo gå ind og se, jamen det er egentlig de ting, som de leverer videre til hinanden. Vi behøver ikke diskutere om, hvad har vi gjort tidligere, eller har man været vant til at arbejde sammen med andre. Nu der ved vi, at jamen, forholdene de er egentlig sådan, hvis der er tvivl. Vi overtager fra murer, tømmer. Vi har også installatører, som går ind og påvirker de områder. Så for os er det jo rigtig godt, at vi ikke skal diskutere hele tiden igen. Nu siger jeg hele tiden, men i de sager, hvor det går, der er tvivl om noget, jamen man kan gå ind og se, jamen, hvad er det, der egentlig skal gives tilbud efter? Hvad er det for en leverance, de andre leverer? Og hvor er det, vi tager over henne? Og det gode ved de bøger, det er, at de steder, hvor der er tvivl, der er der så også et skema, som egentlig beskriver, hvad de andre aktører skal gøre, sådan så at der inden en tilbudsfase, der kan man også se, hvad rådgiveren skal gøre, man kan se, hvad mureren skal gøre, hvad maleren skal gøre. Så tingene er blevet skrevet ned, så vi nu ved, hvad er det egentlig, vi skal ikke diskutere økonomi og så meget bagefter. Det er ingen ny problemstilling. Tværtimod har den eksisteret lige så længe forskellige fag har skulle samarbejde om og bidrage til byggerier. Og det er typisk i grænsefladerne mellem de mange forskellige fag og bygningsdele, at der opstår problemer. Ikke mindst fordi de gældende normer og standarder i højere grad sikrer kvaliteten af de enkelte bygningsdele, mens de også, ikke i stedet for, burde tage højde for den færdige konstruktion og selve byggeprocessen. Det har Dansk Byggeri nu gjort noget ved. Et byggeri er og bliver i sidste ende en helhed, og det bør afspejles i alle led af byggeprocessen. Fra produktionsprocessen med byggematerialerne til kvaliteten af den enkelte håndværkers udførte arbejde. Derfor er håndbøgerne udarbejdet med det overordnede mål at tage højde for både detalje, den færdige konstruktion og byggeprocessen som helhed. Håndbøgerne kan også findes på www.bygviden.dk. Filerne ligger som såkaldt hypermedierede filer samt i PDF-udgave, og det er samtidig på bygviden.dk, at fremtidige opdateringer løbende bliver lagt ud og alt registreret i en logbog for hver håndbog. I Dansk Byggeri håber man derfor, at tolerancehåndbøgerne også vil blive anvendt af de projekterende, så de allerede i selve projektmaterialet med udgangspunkt i håndbøgerne og de der opstillede tolerancer tydeliggør kravene til de involverede udførende firmaer. Det vil skabe et klart og tydeligt grundlag for at tilrettelægge den mest dynamiske og funktionelle byggeproces til glæde for alle parter. Det vil være en byggeproces med bedre kvalitet og en højere produktivitet. Det vil også være en byggeproces, der for alvor viser, at hele den danske byggesektor er trådt ind i en ny tidsalder. Jeg håber og tror på, at det medfører en bedre kvalitet inden for byggeriet, ja. Men det kræver selvfølgelig, at tingene bliver formidlet videre ud til svenden, der i sidste ende udfører håndværket. Det hjælper ikke noget, at mestre han sidder inde med bøgerne på kontoret og ikke får den formidlet videre til de svenden, han nu har ansat, fordi så er vi lige ved. Vi skal have tingene helt ud i skurvognen, og så skal det nok give bedre kvalitet og forståelse for, hvad det er, vi skal levere og kan levere. Toleranceprojektet, hvor går grænsen, overholder gældende standarder og normer per 1. marts 2007 og er på flere områder suppleret med branchestandarder eller konstruktive forslag til at imødegå eventuelle toleranceforskelle mellem ud- og indfaldskrav, fagene eller bygningsdele imellem.